Det er ekstremt vigtigt for os, at vi har et godt indeklima for dem, som går her hverdagen. Indeklimaet, det betyder faktisk alt, både i forhold til elever og medarbejdere. Vi har erfaring for, at hvis det er for varmt, så går det altså ud over koncentrationen, og så lærer man ikke så meget. Der skete det, der kom to friske montører og satte en ventilator op. De startede kl. 8 om morgenen. Klokken 5.12, der var de færdige. Det har egentlig overrasket mig, at det har fungeret så godt. Fordi en ting er det, man ser et salgsmateriale, noget andet er virkeligheden. Jeg har ikke regnet med, at den kunne lave det, som den gjorde. Den kører jo ved en ganske lav hastighed, men alligevel så flytter den rigtig meget luft rundt. Fordelen det er, at den kan køle og sætte gang i luftcirkulationen om sommeren, og så kan den sørge for, at vi får fordelt alt vores varme i hele rummet om vinteren, så vi har et godt og et varmt og fornuftigt indeklima. Det vi havde før, det var de små blæsere, som peger direkte på personen eller der, hvor den nu skyder henad. Der er fordelen ved fra den gamle til den her blæser, den her, den deler simpelthen luften over det hele rummet. Så jeg kan i hvert fald mærke stor forskel. Det her med, at der er et godt indeklima, det gør, at man kan fokusere meget bedre. Man har en meget mere clear mind, når man sidder og spiller. Men jeg synes, det er super, super lækkert. Alternativet til det var jo, at vi installerede traditionel aircondition, hvilket både etableringsmæssigt ville blive meget dyrt, og ikke mindst også i forhold til energiforbrug meget, meget dyrt. Så ved at vælge den her løsning, som er billigere, klart billigere at installere, og også er bedre set i forhold til miljøet, ja, så er det virkelig en win-win situation, vil jeg sige. Jamen, det har simpelthen gjort den forskel nu, at der har man en konstant temperatur i rummet, og man har fået den rigtige temperatur, hvor man går og arbejder hver dag, i stedet for, at der er koldt eller varmt. Det fungerede prima. Tilfredse lærere, tilfredse elever og en bedre energiudnyttelse.